trække alle mine film op i YouTube med mine to søde hamster, Pjovs og Tippi og min lille hund Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Okay, I have a story that my husband here loves, and that's my story.